Der er simpelthen mænd, jeg ikke har haft sex med, på grund af, at jeg har været bange for at blive dømt for det. Altså, jeg har været bange for, at, at jeg blev stemplet som er øh, som, Det er bare hende, der er sammen med alle. Fordi sådan var det. Jeg vil ønske, og det er jo måske også bare en del af at være ung menneske, men i hvert fald, at vi ved, at... Mænd og kvinder er lige frie i deres seksualitet og deres lyst og skal have lov at gøre lige hvad de vil. Selvfølgelig inden for, at man er ordentlig og passer på hinanden og sig selv i det. Men så længe man ikke gør nogen for træd, altså, så må man da have alt det, øh, sex, man overhovedet vil.